Vi spiller noget fucking Farming Simulator 2015. Det er fucking fedt, det kommer ud. Vi går herind under, vi spændende kan hacke det. Så der går vi herind. Der, easy. Vi tager den der, fordi den anden den er sådan lidt kuk. Nej, det var ham der cookie lød. Nej, men jeg synes ikke, den er så fed. Men æbberdubbedub med det. Det er sådan, fordi at vi går ind og sælger alt. Alt. Og så får vi nogle penge for det. Nej, vi sælger ingenting. Det gør vi først, når vi har hacket. Så går vi i gang med at spille. Og så går vi lige i gang. Så kan der lige høstes lidt. Så går vi her. Husk at save game. Save game. Det skal man. Husk det her bibs her. Så lukker I bare fucking spil med. Så går I her. Så går I ned på den her mappe. Tænker jeg den hernede. Når I ved. Når I ved, I kommer ind på det der, så trykker I dokumenter. Så kan I se, Farming Simulator 2015. Så vores save game, det er save game 20. Så trykker vi venstre klik på den 2 gange. Så kommer det her. Så career save game trykker I så højre klik på. Så trykker I åbn med venstre klik. Og så skal I bare lige trykke for en ekstra sikkerhedsgang. Og så notesblok. Så skal vi bare lige hen og finde, hvor der står money. Så skal vi finde monies. Money. Det er nogle lidt svært at finde. Money. Har været her. Ja. Men I skal bare finde efter playtime. Så der står playtime først. Eller sidst, jeg ved ikke, hvor der er. Men der skal stå playtime, og så skal der stå money. Det er bare lige mig, Philip, som der ejer kanalen her. Det kan godt være, at der hedder... Der! Kanalen hedder Playtime! Der. Så her kan I se, vi har det der. I sletter ikke noget andet end tallene. 1, 2, 3. Og hvis vi godt vil have 10 mil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 100, det er 1000, det er 100.000, det er 10 mil. Så trykker I bare enter. Så kommer der den mere frem. Så trykker I kryds, gem. Så skal I bare lukke det her ned, og så starte farming op igen. I behøver ikke at trykke enter. Jo. Nej, I behøver ikke, men det er smart, hvis I gør det. Så er I helt sikkert. Ja, så er I mest sikkert. Og så skal I bare lige... Det har I lagt ud af. Så går vi ned. Så vi kan se, har vi 1 mil. Men altid et tal mere. Ja, for en sikkerheds skyld. Fordi vi er nogle værfuskere. Men hvad er det for spader? Så derfor har vi tænkt os at bare lige... Jeg vil info om, vi sælger ikke alle vores ting, men... Jo, vi sælger dem her, og vi sælger kun mig-tasker. Nej, vi sælger sæt med det hele. Nej, vi sælger mig-tasker. Det er mig, der ejer kanalen. Vi sælger kun mig-tasker. Der er en lang forklaring på. Krille. Ja, det gør du ikke. Ja, I skal ikke se på, hvad han gør. I skal ikke sælge det. I må gerne, men det er et godt tip, og så lad jer selv spare op. Den her, vi laver nok en let's play. Og vi har tænkt os kun at køre med New Holland. Ikke den allermindste, den er alt for grim. Skal den her. Der skal vi ind på skærbord. Det her, vi skal... Hvad hævlede? Altså det der, fordi der er faktisk et større et lige der. Jeg vil gerne købe det der for 69.000, det er bare fordi, at det er til den mindste. Det er til den mindste.
Skal vi ind? Traktor. Vi køber ikke så mange, men Vi har ikke så mange penge. så vi køber en stor. Vi køber. Den der. Den der. 1, 2. Så er vi råd. Ja, og det var så det, vi havde for i dag. Vi hacker lige til nogle flere penge. Ses til næste Episode 6. 6.